Tyskland og Polen åben i slutningen af sidste år. Og lige nu ser den ud til at have godt styr på Morten Hyrup. Foran 8-2 nu. Ja, og spillet bliver meget, det bliver meget omkring save-save-retur. Hvis den enkelte formår at lægge gode returer og en god... 12. november sidste år. Og der blev det altså måske lidt overraskende til Morten Hyrup sejr på 3-1, og det er jo stadig muligt, selvom det godt nok ser lidt sort ud. Fejl, og det er jo en fornuftig ting i bordtennis. Ja, det er også en rigtig, rigtig god forhånd, at få sendt afsted der. Ej, jeg synes, vi har set de første par af de her... det er det godt. En god duel. Det er godt spil. God duel, vi har fået her. Det er super bold. Og det afgør han der. Det bliver til en 3-0 sejr i sæt til Omar Sarr. 11-5, 11-6 og 11-9. Men de bræger længst væk i billedet i den blå trøje. Og starter altså med en Jesper Hedlund, altså, der har fået reduceret imod Ruben S. Jensen. Jeg tror på, at i løbet af kampen så udvikler sig med længere dueller, men lige nu så er det ikke. På stribe hedder det, og så kan han afgøre sættet nu her. Men god baghånd af Andy Pereira her. Holdt kamp. Men han kan modstå det her pres, som med den Koshiba han ikke formodede sidste gang. Ja, han skal ikke bruge så mange bolde til det, og så ender han altså med at vinde anden CM herhjemme i Danmark, i Herning. Og han røg altså også til hovedrunden, efter at han vandt sin kvalifikationsrunde. Eller på den anden side. Ja, hvis han ikke kan vinde det her sæt, så er jeg altså svært ved at se ham gøre noget. Hov, det er godt spillet. I spillet, hvor mange bolde skal han bruge, tror du? 11-6. Okay, 11-4, var det jeg sagde? 11-4 bliver det til Daniel Kusiba her, og en reduceret i deres forhåbning om at få en sejr i det her opgør. Den her holdkamp. Oha. Og det gør han. God duel her. Femte bold i streg, og så har han foran. Det var svært at stille, bare for den. Den der, den bliver stået langt væk, og så har han to sætter matchbolde nu, Andy Pereira. Og med Andy Pereira, han formår at komme tilbage. Han har en god save. Men ikke god nok, og så ender det altså med en sejr til Daniel Kusiba efter 5 sæt. Og altså som Andy Pereira, Morten Hyrup Rasmussen, Adda Bentzen, Finn Tugvel. Få løftet sig op på et højere niveau. Ja, det er en god duel det her, og så viser han altså nogle af sine kvaliteter. Det er godt spillet af Morten Hyrup Rasmussen det her, og så bringer han sig. En god duel vi får her. Det er et af spørgsmålet der, om han bare vil have det overstået nu, den Kusiba. Og så får vi den sidste bold her i aften, og det ender altså. Ja, i hvert fald den her kamp, det ender med en svag favorit, har de i Omar Sarr. Som også spiller en rigtig, rigtig god bold her. Det er et rigtig godt tidspunkt, han er ved at få momentum. Oh,
Halløjsa. Og det gør han, og Sara. Men vi må vel også sige, at det er Omar Sara. Oven på det første sæt. Og det, som vi så 3 point lige efter den her timeout. Det er jo sådan, den skal bruges. 4 nu. Og så går han tilbage. Det gør godt med, hvis han skulle tabe det her. Men Monique, han helst vil have afgjort det nu. Godt. Oh, det er flot. Godt. Egypteren foran med en enkelt. Afhånden igen. Oh. Det er flot bordtennis. Ja, det var måske dagens bedste duel, vi fik her. Ja, det er fra foran tiden af, så. Og der får vi den altså lige igen. Første godt slag her, og den returnerer han altså bare på smukkeste vis. Og så gør han det.